560 værker. Det er den foreløbige produktion af kæmpen i dette århundredes danske musikliv, komponisten Niels Viggo Bentzon, som de kan møde i en portrætudsendelse her. Han er fuldstændig som et trøffelsvin. Han går med snuden i jorden og roder op og er nysgerrig efter alt, hvad der rører på sig. Han er fuldstændig han er som et omvandrende musikleksikon. Han rummer det hele, og han er der bare, altså som far og som, ja, også i kraft af hans arbejde, som er en del af ham selv. Han har jo altså en produktion, som jo slår næsten enhver rekord. Jeg ved ikke, om der eksisterer tilsvarende nogle steder. Men han har det vist kun godt, tror jeg, når han er i gang med noget kunstnerisk. Hans musik er, og misforstår man nu ikke, den er, har sin holdning ved sin holdningsløshed. For det er jo holdningsløst, sådan som naturen er holdningsløs. I virkeligheden så svømmer hele fortiden sådan som en prop ude på havet, ikke? Og det man kan huske, det er nogle bestemte situationer, som ligesom træder ud af billedet. Jeg kan huske en gang, at lærerinden spurgte forskellige elever, for eksempel, Betræer, hvad vil du være, hvis du var sygeplejerske? Så Karl, hvad vil du være? Jeg vil være læge. Og så er der Ejner, hvad vil du være? Jeg vil være grønthandler. Og sådan forskellige ting, ikke? Så kom hun til mig, og så sagde, hvad vil du være, Niels Viggo? Jeg vil være bødel. Og det var faktisk altså en temmelig skrap opmærksomhed. Man troede, jeg var ikke rigtig klog eller sådan noget. Men jeg tror også, det er karakteristisk for en vis kontroversiel holdning til alt muligt. Jeg kan huske også en sangtime, hvor Finn Høfding, min gamle lærer, som nu er 90 år gammel, lige var i bedste velgående. Han kunne ikke forstå, og får ikke sang med, når de har korsang. Jeg stod med lukket mund hen i en krog, ikke? Så svarede jeg, hvorfor synger du ikke med? Så svarede jeg, men det lyder så vemmeligt. Det er også en underlig sådan lidt destruktiv holdning til sig selv på en eller anden måde. Det er noget, der senere er kommet til at spille en rolle for mig. Det er der ingen tvivl om. Thank you.
mit første møde med begrebet Niels Viggo Bentzon. Det husker jeg ret tydeligt. Ja, det må have været i begyndelsen af 40'erne, hvor jeg stod og snakkede med min gode kollega, komponisten Svend Erik Tarp, på konservatorisk klavergang. Og så kom der et ungt menneske ud fra en af undervisningsrummene. Han kiggede meget sky på os og skyndte sig at forsvinde. Og så sagde Svend Erik til mig, du kan tro, det er et stort talent. Han hedder Bentzon, han er nevø af Jørgen Bentzon, og du kan tro, det er altså en mand, vi kommer til at høre meget om i fremtiden. Og ja, så mit første møde med hans musik, det var, da vi kom hjem fra Sverige i 1945, hvor vi havde opholdt os i Sverige under krigen. Og det var komponisten Finn Høfding, som jo også er en vældig god kollega af mig, som havde et foredrag oppe i det værelse, som vi altid har kaldt for C2, hvor der kunne være en del mennesker. Og det var et foredrag, som jeg gerne ville høre. Jeg kan ikke huske, hvad det drejede sig om. Men så var der i hvert fald, altså skulle det illustreres. Og så kom der denne Niels Viggo Bentzon ind ad døren. Han skulle spille sin partita for klaver. Et af hans meget tidlige værker. Og det værk gjorde et stort indtryk på mig. Der var altså en masse koncentreret talent og intensitet i musikken og originalitet og alting. Og så ikke mindst måden, han spillede det på. Han beviste virkelig, at han havde umådelig store klaverevner. Det var mit første møde med hans musik. Spillede en stor rolle for mig, fordi det var min forældres sommerhus. Og der var vi hver sommer og vinter også, og efterårsferien, ikke? Og jeg tullede meget rundt for mig selv, ikke? Og mine forældre var jo forholdsvis meget gamle i forhold til mig. Min far var 58, da han fik mig.